Og så er det sgu tid til min første video. Det blev tid til min første video. Den vil jeg bruge på at introducere mig selv lidt til hvad jeg vil med det her. Det jeg vil begå mig i, det er for det meste originalgrej, eller kun originalgrej, og lidt dyre væsker. Jeg vil ikke sidde og lave deciderede anmeldelser af det, fordi jeg har ikke tænkt mig at... Min mission med det her er ikke, at jeg skal sidde og modtage ting for forhandlere eller noget som helst, og sidde og lave reklame for en væske, de lige har fået, og sidde og give min dom over det. Jeg vil så snakke om ting, jeg synes, der er værd at bruge penge på, som jeg selv har købt og blevet glad for. Det kan være alt fra en billig dripper og så til et lidt dyre mod hen over væsker. Jeg vil for det meste til at starte med at lige lægge ud med væsker, fordi jeg har sgu ikke lavet sådan noget før, så jeg tror, det er en god måde at starte på. Inden det bliver for teknisk og skal sætte sig ned og jeg kan sige sceneskræk, det ved jeg ikke, man kan kalde det. Man skal i hvert fald i gang på en eller anden måde. Grunden til at gøre det her, det er simpelthen fordi, at man kan gå ind på YouTube, og man kan finde masser af videoer på dansk med kloner og lidt billigere grej, hvis man må kalde det uden at træde nogen over tæerne. Det skal selvfølgelig også være plads til. Jeg sidder bare tit og kigger efter væskeanmeldelser selv på YouTube, og det er væsker, man overhovedet kan finde nogle danskere selv anmeldelser af. Det kunne fx være en 5 Pounds, det er jeg endnu ikke stødt på for en dansk anmelder. Og der er nogle ting, mange de vælger en klon frem for en original, netop på grund af prisen. Og der er jeg blevet vendt. Jeg har haft kloner, og jeg har så gået over til originalt, fordi jeg synes, jeg fik en fed dampeoplevelse ud af det, og den vil jeg så prøve at dele med jer. Jeg har en masse ting, jeg vil snakke om, og jeg vil bare sidde og gå lidt igennem og sidde og fortælle, hvorfor jeg har valgt at købe tingene, hvorfor jeg synes, det er fedt grej. Jeg vil gå meget ind over de lidt dyre væsker, som sagt, og jeg har allerede et par stykker, der har tænkt mig at låne mig et par væsker, som der er lidt sjældent at få fat i og sådan ting, så det vil vi ikke sidde og kigge lidt på. Så alt i alt, så bliver det faktisk bare en kanal, hvor vi kommer til at se noget high-end grej, må jeg kalde det. Hvordan fanden jeg kommer i gang med det her? Limeguy kender jeg jo nok. Han begyndte for næsten et års tid siden nu, og så snakker om, hvorfor fanden jeg ikke begyndte at lave anmeldelser. Han mente åbenbart, at jeg havde en tilgang til tingene, der gør, at jeg kunne komme med et nyt synspunkt. Og det har jeg så tænkt mig at gøre nu. Jeg har fået et lille rum, og jeg har fået det hele op at køre her, så jeg håber, det kommer til at spille. Brian, han er så her for et par måneder siden, da jeg fortalte ham, at nu er jeg overraget seriøst at begynde på det. Der har han så skubbet mig lige siden i den her retning. Og jeg har fået Mads Juhl til at lave en lille intro og en lille outro til mig, og fået en god kammerat til Michael til at lave lidt lyd til det, så det er jeg blevet sindssygt tilfreds med. Så nu er det bare min video, der skal på plads. Som sagt vil jeg lægge lidt blødt ud. Jeg regner med at senere i dag, jeg vil kigge lidt på en væske, som Stig bare sjovt at lave en anmeldelse af, hvis man kan kalde det. Og det er en af dem for Alchemy, som han var ved at kaste op over. Og jeg har en helt anden oplevelse af dem. Det er blandt andet den her Wild Bramble, hvis man kan se den. Jeg kan huske i Stigs video, han er faktisk ved at kaste op over den, og jeg får en anden oplevelse. Så den vil jeg snakke om lidt senere, eller i hvert fald lave videoen senere, det kan være den først kommer op i morgen. Så det er sådan, jeg vil lægge ud. Og så håber jeg, at I får lidt med i, hvad jeg sidder og laver. Og hvis I til kloner, så bliver det ikke det her hjørne. Men måske kan I få en inspiration til at komme væk fra klonerne og begynde på noget lidt originalt grej. Det behøver ikke være så dyrt, som folk udgør det for at være. Så op med dem.